Jeg vil i denne her video vise dig, hvordan man godkender sin arbejdsplan. Når du godkender din arbejdsplan, har du også godkendt den kontrakt, der hedder, at du vil aflevere dine opgaver til tiden. Arbejdsplanen er en række datoer for, hvornår du afleverer dine opgaver i fjernundervisningen. Se med her, hvordan man godkender sin arbejdsplan. For at se dine arbejdsplaner, trykker du herop på Studieaktivitet. Der får du tre muligheder, og du vælger Arbejdsplan. Her nedad vil du kunne se alle de arbejdsplaner, som de forskellige lærere har givet dig. Den her testkursist har så en arbejdsplan her, der hedder Astronomi på fjernundervisning. Når jeg trykker på den, åbner den op, og nu kan jeg så via den grønne knap vælge at godkende min arbejdsplan. Ved at godkende din arbejdsplan siger du også ja til at aflevere opgaver til tiden. Opgavernes datoer står i arbejdsplanen, og arbejdsplanen skal selvfølgelig overholdes. Jeg er nu klar. Jeg kan se, at der ligger en opgave, og min arbejdsplan ser spændende ud, og jeg trykker herefter på Godkend arbejdsplan. Så spørger den, om jeg er sikker. Jeg er sikker. Nu er jeg i gang med fjernundervisningen. Min lærer har set, at jeg har godkendt arbejdsplanen, og jeg kan nu begynde at aflevere opgaver. Du er nu klar til at aflevere opgaver i fjernundervisningen. Klik på næste og se, hvordan du afleverer en skriftlig opgave.